Skyld, kapitel 2. Nå, nu skal jeg pudse næse, kan jeg mærke. Øjeblik, jeg skal lige... Sådan. Jeg tror ikke, det er noget, der smitter. Puha, det er altså lidt underligt, at jeg sådan skal fortælle om mig selv, som om jeg er noget særligt. Men det er jeg måske, for det endte jo faktisk med at blive berømt, eller hvordan man nu skal sige det. Jeg har fortalt om gamle Stine, som blev bortført til det fine plejehjem, som hun kaldte Fattiggården. Jeg har også været lidt inde på det der med, at vi altid manglede penge i vores familie. Hvad gør man så, når der for eksempel aldrig var noget mad i huset? Selv den tykke måtte blive sulten, men måtte være opfindsom. En dag kom jeg tilfældigvis forbi McDonald's og så en af pigerne komme slæbende med en sort sæk, som hun smed op i containeren. Hvad må der er i den sæk, tænkte jeg. Jeg ventede til hun var gået ind, og så kravlede jeg op i containeren. Her var selvfølgelig alt muligt affald, men der var også mad, kvarte og halve burger, som ikke fejlede andet, end at nogen havde spist af dem. Men mig bekendt er der ingen mennesker i Danmark, som lider af mund- og klovsyge. Hvorfor skulle det gå til spilde? På den måde fik jeg masser af mad. Samtidig smider de også mayonnaisebøtterne ud, før de er helt tomme. Med en lommekniv, som jeg altid går med i lommen, skærer jeg bøtten midt over, og med en ske, som jeg har med hjemmefra, kan jeg skovle en hel masse ud. Jeg elsker simpelthen mayonnaise. Jeg har ikke fået mund- eller klovsyge endnu. Det, jeg nu vil fortælle, er temmelig sørgeligt. Det er ikke om Jakob. Det venter jeg med til lidt senere. Men det er næsten lige så sørgeligt. Det er om min lille søster Stine. Hun var opkaldt efter gamle Stine. Jeg må ærligt indrømme, at jeg blev lidt sur over, at hun absolut skulle opkaldes efter min mormor, når jeg selv bare havde fået et navn, som mine forældre havde fundet på, uden at tænke på mig, som skulle gå rundt med det. Jeg mener, et navn som Franci er ikke ligefrem et verdensnavn. Hvem har nogensinde hørt om en berømthed, som hed Franci? Jeg ville meget hellere have heddet Børge efter min farfar, men det fik jeg ikke lov til. Min lille søster var altid mere forkælet, end hun var forkølet. Man skulle have været en pige, det har jeg tit tænkt på. Hvis jeg var blevet en pige, så var det mig, som var blevet opkaldt efter mormor, og så havde jeg ikke så tit været forkølet, og jeg havde ikke været så tyk. For Stine, altså lille Stine, var så tynd, at hun næsten kunne kaste skygge. Det jeg fortæller nu er den rene skære sandhed, og hvis der er noget jeg har glemt, så er det ikke med vilje. Da min lille søster døde, blev jeg selvfølgelig ked af det, men jeg kom hurtigt over det. Allerede dagen efter, tror jeg, for jeg synes helt ærligt, hun var for meget. Det var dengang Marie og Jakob kun drak sig fulde i weekenderne. Dengang kunne de godt nøjes med bare at snære af hinanden. De havde også arbejde. Hvad det var, de lavede, husker jeg ikke. Det mest mærkelige ved alt det her var, at de ikke gav mig skylden. Det er jo meget normalt at give andre skylden, især for det, som de ikke har gjort. Men sådan var det altså ikke denne gang. Det var lidt af en gåde. Jeg har aldrig turde spørge dem om, hvorfor de ikke gav mig skylden for, at Stine døde. Det var mig, der skulle passe på hende. I stedet begyndte de nu at give hinanden skylden for alt muligt, især for det, som ingen af dem havde gjort. Og så begyndte de at drikke til hverdag og var ædru i weekenden. Uanset hvordan jeg vender og drejer det her i mit hoved, så var det min skyld, at det gik, som det gik. Jeg passede ikke godt nok på hende, og det var lidt med vilje. Nu siger jeg det lige ud. Jeg var træt af hende. Jeg vil ikke sige, at jeg hadede hende, men det var tæt på, og når nu jeg har indrømmet det, så må jeg også fortælle, hvorfor det var sådan. Det var fordi alting skulle dreje sig om hende. Selvom hun kun blev 4 år, så opførte hun som om hun var en dronning på 80. Gør dit og gør det, gør dat. Det var skide irriterende at se på, hvordan Marie og Jakob stæsede rundt som herre og fru kammertjener, for at gøre den lille pissemyre tilfreds. Hun var til med irriterende charmerende, lille Stine. Når jeg var allermest gal på hende, kunne hun få mig til at grine, så jeg måtte holde mig på maven. Hun sang og trallede dagen langt. Alt hvad hun var i modsætning til mig. Jeg var altid så alvorlig, at folk blev deprimeret over at se på mig, og jeg har ikke en tone i livet. Stine lærte at synge Se den lille kattekilling, før den skide killing kunne nå at gå over vejen. Alle syntes, hun var så yndig og gammelklog. Især når vi var sammen, så var forskellen virkelig til at få øje på. Lille porcelænsagtige Stine og den store træklods Franci.
Stine havde heller ikke flyveører og sviskeøjne. Tværtimod, hendes små ører lignede noget, der var lavet af marcipan, og hendes øjne var blå som safirer, som Jakob sagde. Han var helt pjattet med den tøs. Han legede med hende hver eneste dag, og hun fik lov til at ride ranke på hans knæ. Hun var jo ikke mere end en gråsbuefis. Marie kaldte hende en lille engel. Jeg var bare en stor drønnert. Var det så sært, hvis jeg syntes, at det snart kunne være nok? Altid gik hun og suttede på en eller anden godbid. Jeg måtte nøjes med et stykke brugt tyggegummi, jeg havde fundet ude på trappen. Da jeg engang for mine egne surt opsparede penge havde købt godbidder til mig selv, så vrælede hun i timevis, indtil jeg proppede noget i gabet på hende. Sådan var hun. Kun 4 år, og allerede så fuldstændig fordavet, at man skulle tro, hun var datter af en hotelejer. Nu kommer det så. Det var mig, der skulle passe Stine den dag, da Jakob og Marie havde været til fest, og først kom hjem hen ad morgenstunden, stangstive af druk. Allerede dengang gik de til makronerne, hvis man kan sige det på den måde. De kom dinglende ind og faldt om på sengen. Dengang var jeg ikke så tyk som i dag, og jeg havde en kammerat, som jeg havde aftalt at spille fodbold med, men jeg kunne jo ikke lade min lillesøster blive alene tilbage. Jeg var nødt til at tage hende med, og det var jeg godt træt af. Først skulle jeg give hende noget at æde, og hun var så utrolig kræsen. Hun rynkede på næsen af alt. Det tøj, jeg gav hende på, var heller ikke det rigtige. Hun var i det hele taget utilfreds med mig, fordi jeg aldrig var underdanig nok. Jeg nægtede nemlig at behandle hende som en kongelig højhed. Hvor hun surmulede. Hun ville heller ikke gå med mig i hånden ned ad trappen, selvom det stod i loven. Det var det sidste, Marie råbte efter os, før hun lænede sig ud over sengen og brækkede sig. Det var jeg godt træt af. Stine blev ved med at skabe sig og ville tilbage til lejligheden. Mor, mor, råbte hun hele tiden. Jeg var nødt til at hive og flå i hende. Da vi kom udenfor, mødte jeg ham, der hed Rasmus, som var min kammerat, dengang alting var anderledes dengang. Han kom der med fodbolden under armen, og jeg kom med Stine under armen, men vi stak der hovederne sammen og fandt ud af det. Vi tog den kongelige overstigende med ned i parken, og så skulle hun forestille at være dommer, mens vi spillede fodbold. Stine skulle sidde på dommerbænken, men der ville hun selvfølgelig ikke blive siddende mere end 2 minutter, selvom jeg forsøgte at bilde hende ind, at det var en kongetrone. Men nu var vi godt i gang med driblingerne. Dengang kunne jeg både drible og løbe omkring, uden at blive forpustet. Det endte altså med, at Stine fornærmet gik sin vej, selvom jeg utryggeligt havde fortalt hende, at hun skulle blive siddende på bænken og fløjte, når der var straffespark. Jeg ved ikke, hvor lang tid det gik, før vi opdagede, at hun var forsvundet. Vi var langt inde i den fodboldkamp. Jeg var Barcelona, Rasmus var Manchester United. I sådan en kamp står meget på spil. Det ved alle, der har forstand på fodbold, og jeg har altså ikke øjne i nakken. Vi løb lidt rundt og kaldte på hende. Hun ødelagde fuldstændig den fodboldkamp. Vi spurgte folk, som var ude og gå tur med deres hunde. Har I set en lille pige? Ingen havde set hende. Derefter spurgte vi over til gamle Stine, for at se, om ungen havde gemt sig der. Det havde hun ikke. Og for at sige det som det er, vi fandt hende aldrig. Jeg er 100% sikker på, at det er en pædofil, som har hugget hende, og måske solgt hende til en eller anden skiderik i udlandet. Den slags sker hele tiden, og selvom Marie og Jakob aldrig gav mig skylden, så forandrer det ingenting. Her bagefter forstår jeg godt, at liv og lemmer er vigtigere end en fodboldkamp. Jeg skulle aldrig have givet slip på hende. Jeg skulle have bundet mig fast til hende med tape eller brugt danelim. Man er altid så skide klog bagefter. Jeg synes, der er meget, der tyder på, at Marie og Jakob for alvor begyndte at drikke på grund af den kamp mellem Barcelona og Manchester United. De var helt nede at skrabe i bunden. De rendte politiet på dørene i tide og utide. Stine blev efterlyst i radio og tv. Det var mere end 3 år siden nu, men jeg husker det, som om det var for en time siden. Dykkerne ledte efter hende nede i søen. Det var ved den lejlighed, de fandt liget af den strangulerede mand. Han var ikke andet end skin og ben. Stine fandt de ikke, og til sidst blev alle enige om, at det nok var bedst, hvis hun blev erklæret død. Min forklaring om, at hun var blevet bortført og solgt til udlandet, ville de ikke høre tale om. De ville slet ikke høre tale om, at det var min skyld, for de troede, det var noget, jeg sagde, for at få dem til at holde op med at slås, og det havde de eddermame ikke lyst til. Det blev værre endnu. Og engang var det lige ved at gå galt. Jakob måtte på hospitalet, fordi han ikke bare havde drukket 2 flasker brændevin ud i en køre, men også en flaske barbersprit. Han var virkelig totalt kulret. Det var på den tid, hvor han begyndte at fable om at begå selvmord.
Det var der heller ingen, der troede på. Det lyder sikkert fuldkommen tumpet, men efter at Stine forsvandt, håbede jeg, at det blev min tur til at være kongelig højhed. Dengang var jeg heller ikke så tyk og slet ikke så rund i hovedet. Der fandtes folk, som ligefrem mente, at jeg der ikke var grimmere end så mange andre. Det var godt nok en tante, der sagde det, men tanter er også en slags mennesker. De behøver ikke at være utilregnelige, bare fordi de er familie med os. Alting begyndte trods alt at se lidt lysere ud. Nu havde jeg gamle Stine for mig selv. Det var før hun også blev vanskelig og nægtede at spise andet med kralguf. Så derfor troede jeg i min tossethed, at jeg kunne fylde tomrummet ud efter min lille søster. Sådan kom det selvfølgelig ikke til at gå. Jeg kunne hverken det ene eller det andet. Det var ligesom om, jeg sad på toppen af en stejl bakke. Der var kun én vej. Nu måtte jeg trække maven ind og stramme mig an. Jeg forsøgte at være sød og medgørlig. Jeg makkede ret, som man siger. Også i skolen. Jeg fik endda karakterer. Og mormor mente helt bestemt, at jeg nok skulle blive noget stort engang. Måske hotelejer. Hun smurte godt på, men det var alligevel rart at høre. Jeg passede altså mine ting, men det gjorde mig ikke mere populær blandt kammeraterne. Det var som om, jeg ved ikke helt hvorfor, pigerne spruttede helt vildt, hvis jeg åbnede munden i klassen. Men jeg fortsatte de gode takter. Jeg begyndte også at synge og tralle, men det faldt håbløst til jorden. Marie og Jakob blev ved med at drikke og flytte ud. Jakob mistede sit job, og jeg har tit tænkt på, om han har arvet sin pjokkethed efter mig. Man siger godt nok, at en søn arver efter sin far, men i vores familie tror jeg, det er omvendt. Sommetider havde jeg lige frem på fornemmelsen, at han efterabede mig, eller også gjorde han nar af mig. Til sidst kunne jeg ikke holde ud at se på ham, fordi det var ligesom at se ind i et spejl. Jeg brød mig ikke om spejle dengang, og gjorde alt for at undgå dem. Det var nemlig aldrig en kommende hotelejer, jeg så derinde, men alt muligt andet skidt. Jeg forstod udmærket Marie, når hun stak ham et par på skrinet og sagde, at han skulle lægge sig ud på måtten. Jeg gav nu ikke op så let. Og efter et års tid holdt de op med at bilde sig ind, at Stine en dag ville komme ind ad døren og råbe, hej, jeg har været hos en sød papfamilie. De blev så betaget af mig, at de kidnappede mig, men jeg har haft det godt og levet af guldkorn lige siden, men nu er jeg tilbage. Hej, forvis til dessert. Alt sådan noget fjollet holdt de til sidst op med at tro på det. Nu var det min tur. Hvis nu jeg var en pige og hed Francine, hvad så? Her bagefter kan jeg godt se, hvor skørt det var, men når man er desperat, tror man tit, et halmstrå kan redde en fra at drukne. Vi var alle sammen ved at drukne dengang. På det tidspunkt var jeg temmelig langhåret og kunne lige akkurat skrabe et par tynde rottehaler sammen, ligesom dem Stine havde haft. Jeg kunne selvfølgelig ikke passe hendes tøj, så jeg måtte ned i genbrugsbutikken og se, om de havde noget pænt pigetøj. Det var lidt besværligt at få det smuglet ud. I begyndelsen lagde de overhovedet ikke mærke til at komme til at se anderledes ud. Øjne, der står på stilke, ser ingenting. Men da jeg vågede at kaste et blik på mig selv i spejlet, sagde det bang. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg forestillede mig. Der måtte simpelthen være noget galt med det spejl, for jeg blev sgu simpelthen forelsket ved første øjekast. Det var virkelig en pige ved navn Francine, som var inde i det spejl. Hold da kæft! Og ligesom alle andre tøser, lånte jeg noget sminke i min mors gemmer, læbestift og den slags. Jeg fik blodrød mund og legede, at jeg var en fin dame, og holdt da kæft, jeg var virkelig bims dengang. Jeg kyssede mig selv. Jeg kunne ikke modstå fristelsen. Jeg syntes, den der røde mund var så lækker. Bagefter grinede jeg selvfølgelig af mig selv. Da Marie og Jakob opdagede, at jeg var begyndt at gå rundt i pigetøj og havde rottehaler, syntes de ikke, der var noget at grine af og ville sende mig til lægen. Jeg tror ligefrem, de var bekymrede for mig, og det var så stort et chok for mig, at jeg fik lyst til at krybe i et musehul. Så flov blev jeg. Det var lykkedes mig at gøre mine forældre ædru. Selvfølgelig havde de ret. Det var noget sygeligt noget at gå rundt i pigetøj. Jeg kunne jo heller ikke gå i skole i den mundering, selvom det nok ikke havde gjort den store forskel. De ville sikkert bare tro, at der var kommet en ny pige i klassen. Tænk så, hvis ham der, Mo eller Mu, måske ligefrem blev forelsket i Francine, og så ingenting. Sommetider løber ævlet ud af mig som skidt fra en spædekald, som mormor altid sagde, når hun mente, at jeg skulle holde min kæft. Men ham Mo eller Mu er sgu en sej gut. Ham vender jeg tit tilbage til. Det er ham, der bestemmer over blokken, i hvert fald over de mindreårige. Ham skal man ikke gå vejen for. Han har en bande. Først kommer Mo eller Mu sammen med gangsterne, og 10 skridt bagefter dem kommer pigerne. De ser alle sammen op til Mo eller Mu og vil gerne være kærester med ham.
Han er et helt hoved højere end mig, og slank selvfølgelig. Man skulle fandme tro, at hans mor var maratonløber. Og så har han overskæg, det er ikke engang løgn, selvom han ikke er ældre end mig. Pigerne savler på grund af det overskæg. Jeg har ikke engang dun på overlæben. Jeg har heller ikke hår på pikken. Det har Moe eller Mu garanteret. Skæg under snuden er det samme som hår på dilleren, og når jeg bliver ved med at sige Moe eller Mu, så er det ikke sådan for at spille dum, så er det fordi han hedder sådan. Jeg har i hvert fald aldrig hørt, at han skulle hedde andet.